Nå, men det er fordi, vi bor i camp, så kører kussen. Og lige nu er vi oppe på 36 piger, som bor der. Og der må ikke komme nogen drenge ind. Og det vi ligesom står for, det er sgu bare, at piger skal have det sjovt også på samme måde som drenge. Og den opstod faktisk, fordi drengene ikke ville have os, fordi de mente, at vi ødelagde deres muligheder for at score. Så vi besluttede os for at lave vores egen leg, hvor vi kunne score til gengæld, hvilket så lykkedes rigtig godt. Og jeg tror, at drengene de keder sig rigtig meget, og vi har det rigtig fedt. Og indtil videre er vi blevet filmet til så mange ting, og Bjarke fra Spam har været her og alt muligt. Ja. Så det har været super fedt, og altså bare det, at der er 36 piger og sådan noget, det er super nice. Og vi har drengenes underbukser hængende oppe i pavillonen som erobringer og sådan noget, så det er super cool. Så vi har det sjovt, så vi er ved at være vant til det. Sejt. Ja, det er rigtig cool. Det kan jeg slet ikke. Du begynder at trykke på øjenbrynene. Fuldstændig, jeg begynder bare sådan. Er der også? Nej, nu begynder jeg